se så mange forskellige aldre steder. Nok Danmarks uofficielle løbeby nummer 1. Og med det, så vil jeg gerne ønske en rigtig god tur og tælle ned fra 5, og så spiller vi på stolen. I'm a superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me. I'm a superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me. I'm a superstar, I'm just like you are. And no spotlight shining on me. I am a superstar, I'm just like you are. There's no spotlight shining on me. Jeg har taget en beslutning om, at Lars Jacobsen er 816 veteran indenfor. Så Hansen, Jan Top, Søren Fie Hansen, så den Hansen, der kommer og med. Ja, det kommer Louise, vi er lige Louise, og rigtig stor hånd, den kommer her. Men jeg håber nu, at det er afslutter til det her. 2013. Så er vi her med nummer 53. Nummer 2, Jacobsen kommer med det. Nummer 2, Hansen. En lille trøje sammen med Mark Jakob Fristrup. Jan Hilbert Lars Jensen. Kommer vi en time mere her. Søren Jessesen. 35. gang. Frederik Klovborg og Løbe Sønderseløb. Benny Hilsen, Kim Sørensen. Og her kom lige her med 7.55. Og det er